Hej, jeg håber det stiller nok i baggrunden, fordi at det her det er video til stemmer som Kate, altså det er Kate DK har lavet til sin serie Five Nights at Freddy. Og ja, jeg har så gerne valgt, at jeg gerne vil være. Jeg vil gerne være Foxy, så ja. Jeg begynder. Okay. Undskyld. Ja. Haha. Lad os nu få fat i Tony. Hey, Chica, kan du ikke se, at jeg er i gang med noget? Så ja, det er i hvert fald bare det, der stod i kommentaren. Altså replikken på Foxy, ja. Så ja. Og det jeg håber, at du kunne bruge det til noget. Kate. Ja. Så